Jeg tror, det er de færreste, der nyder at bruge flere timer på at skulle afrime familiens fryser. Hvis du tilfældigvis er typen, der nyder det, må vi skuffe dig. Det her integrerbare fryseskab fra Blomberg er udstyret med automatisk afrimning og no frost, hvilket betyder, at skabet helt selv kan afrime sig, uden at du skal røre en finger. Og hvis du sætter pris på en god hygiejne, kan du også glæde dig over, at dørpakningen er beklædt med en særlig antibakteriel overflade, som modvirker bakteriedannelser på fryseskabet. Så selvom der er små snavsede fingre, der vil have is, behøver det ikke være et problem. Skabet her har en virkelig god indretning med hele 6 skuffer med stopper. Det betyder, at skuffen aldrig falder ud af skabet. Derudover får du med det her skab 2 gode hylder med låger, og hvis du har været ude at købe stort ind, har du også mulighed for at slå hurtigt frys til. Den sørger for, at temperaturen sænkes, og varerne bliver frosset hurtigt og effektivt ned. På den måde sikres madvarernes næringsstoffer, tekstur og smag. Skabet er desuden udstyret med en alarm, hvis der skulle være nogen, der havde glemt at lukke den efter, de havde hapset en ispind. Og er der noget, du er i tvivl om, så sidder vi altid klar til at hjælpe dig ved telefonen.